Patientkufferten. Behandling af kroniske patienter i eget hjem frem for indlæggelse. Du vil om et lille øjeblik se, hvorledes en behandling af en KOL-patient, og KOL det står for kronisk obstruktiv lungesygdom, kan foregå, når KOL-patienten bliver behandlet i eget hjem frem for at være indlagt på hospitalet. Du skal bemærke, at behandlingen varetages af hospitalets specialsygeplejerske, som befinder sig ude på hospitalet. Hvis man som kold patient vælger at være indlagt i eget hjem, vil man modtage den samme behandling, som hvis man var indlagt på hospitalet. Forskellen er blot, at man er i sit eget hjem, og sygeplejersken er til stede på en videoskærm. Fordelen ved at blive behandlet i eget hjem er, at patienten er i egne trygge rammer, og derfor let kan opfatte den instruktion, som sygeplejersken giver. Patienten har også mulighed for at have ægtefælle eller børn med, således at flere kan få den fælles information om sygdommen. Når man er meget syg, er det også rart at slippe for transporten til sygehuset, når man for eksempel skal til kontrol. Sygeplejersk og patienten opbygger et nært kendskab til hinanden, og det gør behandlingen lettere for begge parter. Med patientkufferten kommer KOL-sygeplejersken hjem til dig i din stue. Det er virksomheden Medisat, der i tæt samarbejde med Odense Universitetshospital har udviklet patientkufferten, og Medisat er den virksomhed, der har størst dokumentation, når det drejer sig om udstyr til KOL-patienter og hjemmebehandling. Hvis patientkufferten kan hjælpe dig, så tal med din læge eller sygeplejerske på hospitalet og hør, om det er en mulighed. I forbindelse med KOL-kufferten har jeg kun rigtig gode ting at sige. For i forbindelse med en hjemsendelse fra sygehus, hvor min lungefunktion var helt ned under 10%, var jeg utroligt glad for at snakke med en hver dag. Men det er yderst positivt at have den her kuffert. Jeg kan kun anbefale alle andre at modtage tilbuddet.